Vi skal her kigge på opgave nummer 1, august 2020. Og det er en mindstekravsopgave, eller rettere, der er både en mindstekravsopgave og en ikke-mindstekravsopgave i. Så det er meget godt lige at få nogle gode point her. Det er heller ikke en særlig svær opgave, det kan vi sagtens finde ud af. En ellipse har ligningen x minus 2 i anden delt med 4 plus y plus 2 i anden delt med 9 er lige med 1. Og hvis vi kan huske, mange af jer skal jo ikke huske, når man ikke sidder med det sådan her hele tiden der, så vi skriver straks vores formelsamling frem. Den må vi heldigvis have med, selvom det er uden hjælpemidler. Og vi husker, nå, det var sådan her, det var. Så her har vi vores halvakser, A og B. Det er den vandrette og den lodrette halvakse. Så hvad var det, vi skulle i den første opgave? Vi skal sådan set egentlig bare her finde ud af, og skal lige tilbage igen. Hvad var det egentlig, vi skulle? Det har jeg helt glemt. Bestemt centrum og halvakser for ellipsen. Ja, det er så det, vi altså, jo, hvis vi ved en lille smule om ellipser, så burde det ikke være særlig vanskeligt. Så vi ved jo her, at vi kan se her, at hvis det var det her, vi skulle finde ud af her, og vi ved, at det her det er ellipsens ligning, ja, så kan vi se her, at dens centrum må ligge i 5. Og her står der plus foran, men i formen står der minus, så det må være et minus her i minus 2, som er centrum her for ellipsen. Det tal, der står hernede her, det, der står 4, så det må jo være 2 i anden, der står hernede. Det vil sige, at A som er, må være 2, og B herover må være 3, fordi at vi jo her har i anden. Og ja, det kan så sikkert være lettere, kan man sige her, så det er altså 5, minus 2, så vi er et eller andet sted herhenne her, og A 1, 2 og 1, 2, 3 et eller andet sted her, så det er en eller anden biser, der ligger her et eller andet sted, så er noget af den stil. Det behøver der ikke nogen skal tegne. Vi har også heller ingen hjælpemidler med, så vi kan ikke umiddelbart tegne den, men altså det er, hvad hedder det, løsningen på den der opgave. Yes. Så blev vi bedt om noget, der synes var en lille smule mere alvorligt. Ligger punktet 4,0? Så det vil sige, at det er den her opgave B. Undersøger, om punktet 4,0 ligger på ellipsen. Hvordan i alverden gør jeg det, når jeg ikke her kan tegne, hvad hedder det, umiddelbart? Altså, så skal jeg tegne det i hånden. Så kunne jeg godt begynde at kigge lidt smule på her. Jeg kan også tænke, jamen 4,0, hvor søren må det kan ligge? Kunne det måske ligge her? Altså, kunne det være passe, at den der skærer igennem der? Det er svært, ikke? Uden hjælpemidler. Eller hvad? Jamen, det der selvfølgelig her genkendelsen i det, det er, at man, når vi har den her ligning, vi har her, jamen, det er jo et grafisk billede i virkeligheden. Så derfor må det være sådan, at hvis vi plasker nogle x- og y-koordinater ind i mit, hvad hedder det, i den her ligning, som vi har fået givet her, ja, så skulle det gerne tegne, der skulle være nogle grafisk billede af det. Og vi kan jo se, og derfor kan vi direkte undersøge, fordi hvis vi putter 4 ind på x's plads og 0 ind på y's plads, ja, så skulle ligningen passe. Hvis ikke ligningen passer, ja, så må det være, fordi at det ikke, det punkt ikke kan ligge på linjen. Altså et punkt, der ligger heroppe, ja, det kan ikke ligge, hvis jeg putter et eller andet x-koordinat, y-koordinat ind. Ja, det vil så være en modstrid, fordi det er ikke det grafiske billede, vi har her. Så det er det, der er sagens kerne her. Så det vi altså bare gør her, det er at putte det ind på x's plads, så vi skal her skrive 4, og her skal vi bare skrive 0. Så det burde være til at finde ud af, lad os sige 4 minus 5, i anden, sådan der, dividerer med 4, og så har vi her 0 plus 2, det er 2 i anden, dividerer med 9, og spørgsmålet er så, er det lige med 1? Det er det, vi skal undersøge. Og det kan vi vist nok relativt hurtigt finde ud af, at det er det nok måske ikke. 4 minus 5, det giver minus 1 i anden, det giver en fjerdedel, sådan her, plus 4 niende dele. Er det lige med 1? Og ja, vi kan næsten godt se, at det kan det umuligt være, ikke? Fordi det er jo en kvart, og det der, det er mindre end en halv. Så det tror jeg ikke, at det er korrekt. Men ellers så husk, at med brøkregnereglerne her, vi kan lave det om her i 9. Vi kan forlænge den her brøk til 36 dele, og den her til 16,
36, det er, jeg tror, de mange sensorer vil nok være rigtig glade for, hvis vi gjorde det, altså bare skalere de her op og lige vise, at jeg godt kan bruge regneregner, og det står 25, 36 del, og det er selvfølgelig forskelligt fra 1. Og hermed er det bevist, at det punkt ligger ikke på cirklen. Så det er løsningen på opgaven. Vi har jo ikke direkte GeoGebra til at verificere det her med, men det kan vi selv prøve at gøre og se, om det er rigtigt. Men det er sådan, vi kan løse opgaven her, når vi sidder ved eksamen. Ja, man skal bare skrive lidt pænere, end jeg gør her, men sådan er det. Og yes, tak for det.